til buret. Krybe. Krybe. Kasper. Hej Kasper. Kan du sige hej? Hvor er du henne? Hvad med dig? Så sød. Lad os prøve at kigge lidt tændt ud. Der er nogle sådan røde piller her. Rødbrun. Der er noget småt kraftfoder, noget stort kraftfoder, noget mellemkraftfoder. Det her, det er mellemkraftfoder. Det lille kraftfoder. Det er sådan her. Det store kraftfoder. Nu skal jeg se, om jeg kan finde noget af det store kraftfoder. Men i hvert fald, det er mellemkraftfoder. Det er dobbelt så stort som det. Så er der noget majs. Korn. Eller hvad man nu kan kalde det. Så har han sådan det er landkorn også. Så er nogle sådan nogle små korn. Sådan nogle små kerner her også. Det var så er noget vand og et hus og noget agurk. Vi ses.